Hej YouTube, det er mig, Nick Games, som der selvfølgelig er Nick, men I skal ikke tage af, at jeg ikke laver noget på de andre to, fordi dem bruger jeg ikke længere, de andre to, der hedder Pains Games og Niklas Birken. Dem gider jeg ikke bruge tid på mere, de lort, undskyld, kameraet lige der, det var ikke min film. Men det er lort, min mus er lort, til nye mus kommer, det kommer sikkert tirsdag eller onsdag næste uge. Ja. Det er snart, at jeg skal bruge den her lortemus. Jeg siger, fuck, jeg har allerede sagt det i første Bornings 2, hvad fanden mus der. Det vil godt sige det. Det er en cyborg mus. Det er mega blød. Ja. Den er jo top. Vildt, mand. Hvor fucking nice. Ja. Hvad er det, du vil sige? Nej, jeg laver noget ticket senere i dag, og måske kommer der også noget Borderlands 2 ud igen. Mere med Zero. Ja. Men ellers, vi snakkes. Vi ses i YouTube, og er det godt? Så vi ses igen. Haha.